Jamen, vi står her med vores nye okapi-hund, Elika. Og hun er altså kommet ned fra Frankfurt, ned i Tyskland. Og hun skal være vores nye avlshund. Og i den forbindelse, så har vi skulle give vores stald en makeover, da vi samtidig har to hanner. Så vi har haft brug for noget mere plads derovre i okapi-stallen. Og vi har både fået udvidet stallen og lavet bedre indenforhold og en masse gode ting for okapierne. Så når hun her er ude af hans karantæne, så kommer hun over i det nye anlæg sammen med vores hanner, som har været flyttet internt her i Zoo. De har altså gået bag kulisserne. Men her forhåbentlig om en måneds tid eller halvanden, så skulle okapianlægget meget gerne være fyldt op igen. Elika her, hun er 2,5 år gammel, og ved okapier, der bliver hunderne kønsmodne omkring de 3 år. Så det er faktisk perfekt timing, at vi lige har fået hende nu her, og så kan vi forhåbentlig få gang i okapi-avlen igen, så vi kan bidrage til det europæiske avlsamarbejde, der er med okapier her i København Zoo.